Vinklen mellem to vektorer. Når man som her afsætter to vektorer ud fra samme punkt, så dannes der en vinkel imellem dem. Den vinkel vil altid være mindre end 180 grader, fordi hvis jeg for eksempel tegner V her, så bliver vinklen ikke større. Det man i stedet for gør, er bare, at man kigger over på den anden side. Så de vil altid være mindre end 180 grader, eller lige med 180 grader, hvis vektorerne er modsatrettede. To vektorer, A og B, de kan være parallelle. Vi ser det for eksempel her med vektoren V og vektoren U, som er parallelle. De er godt nok modsatrettede, men de er stadigvæk parallelle. Man kan forestille sig, at de er begge to parallelle med den linje her. Når det er sådan, så vil man kunne fremstille den ene ved at gange den anden med et tal. For eksempel her, der kan vi fremstille vektoren U ved at gange vektoren V med minus 2, ser det ud som om. Hvis jeg ganger den med minus 1, så får jeg den modsatrettet, og ganger med minus 2 bliver den modsatrettet, men dobbelt så lang. Det passer meget godt med den røde her, ligesom den. Når de to vektorer står vinkelret på hinanden, de danner en vinkel på 90 grader imellem sig, så kan man sige, at de er vinkelrette, men man har et andet ord for det her i vektorregningen. Man siger, at de to vektorer er ortogonale. Man har opfundet sådan et lille symbol, som gør det hurtigt og effektivt at skrive, at A er ortogonal med B, eller at vektor A er vinkelret med vektor B. Og tilsvarende er der et symbol for parallelitet, og det er jo de to lodrette streger ved siden af hinanden.